der noget, der skal brænde. Er du dum? Ja. Au. Så er vi ramt af et eller andet hånd. Gjorde du? Ja. Det gløder. Det gør kun lidt ondt. For helvede. Ja. Jeg har fået noget hårdt helt mange gange. Der er et eller andet galt. Prøv at se det. Mit øje. Mit øje. Prøv at se. Jeg satte det på. Jamen, jeg fik noget hårdt. Altså, de der ting falder ned der. Au for helvede. Der går altså noget galt i det. Der er en eller anden galt her. Det plejer. Der var fejl derovre. Du kan se, jeg fik i øjet igen. Jamen, jeg har fået alle mine bummer. Shit, der er meget røg. Der var lige... Fuck nu af! Altså, det bliver ved med at falde ned. Jeg kan ikke lige stå her. Hvorfor helvede igen? Jeg har fået den sikkerhedslinje galt. Mere endnu. Altså, det regner ned med det. Du kan se, de falder det. Jamen, jeg tager 2 videoer på en sikkerheds skyld. Hvorfor tager du 2? Jeg stoppede dem lige hurtigt, og så kan jeg min stoppede i starten eller en går. Der kommer ind og ser lavt batteriniveau. Jamen, jeg stoppede bare. Jeg kan måske også begynde mig. Jeg bliver ved med at mærke det nede med mine sko. Fuck away! Au for helvede med fingre. Der er et eller andet galt. Ja. Der er ramt min næse. Der var det igen. Ja, jeg blev ramt. Til mund. Jeg blev ramt her. Til mund. Ja. Jeg troede, den der sikkerhed. Mine fingre. Mit øje igen. Det regner. Det er ikke så god kvalitet som sidste år. Det regner nu. Det kommer ned nu. Der var fælde der. Det er kanonslag. Nej, det var en fælde. Det var helt sikkert nogen, der kalder det en fælde. Det regner ned igen. For helvede igen. Det regner ned igen. Au! Det kommer ned. Mit bryst! Jamen, det kommer ned. Det kommer ned. Kig bag os. Kvaliteten er ikke så god igen. Retreat! Og det skulle da næsten lige før.
kan ikke se det. Det var flot, det er. Der er en klud, der faldt ned i vognen. Og så var flot, det er. Prøv lige at se. Det falder herned. Shit. Pas på. Au. Kig op, kig op. Yeah, retreat. Det er ikke slut endnu. Holy shit. Pas på, Pas på, det kommer ned igen. Der er der en klud, der flyver lige der. Der ligger en klud derovre. Jeg kan ikke se det. Jeg tror, det er slut. Det regnede ned. Det er sådan, når jeg skal lige have børsten i hår og sådan noget af.